på dig selv, ikke også? Alle de elsker dig. Det ved jeg godt. Ikke kun din monster. Ja, selvfølgelig også din. Og så slikker tips. Hvad fanden? Det man kalder guldgraver. Du skal ikke synge. Det plejer jo normalt at få. Det plejer jo normalt at få. For så længe du har penge, du vil. Og deroppe, prøv lige til stille, prøv lige sådan at optage. Og deroppe så er der så Sims 3 Pits. Det lød frækt. Hvor fanden er Peggy henne? Det ved jeg ikke. Han er ved at dø. Hey, det er fucking Stefanos seng. Hvad fanden laver du, mand? Peggy, du sover der. Nej, hun sover på sofaen. Hvordan? De er alle sammen de der handicappede dage, synes jeg. Hvad sker der? Jeg kan ikke finde ud af, hvor der sengen er. Bare I ved, så er det bare en blå monster. Og det er de begge. Slip. Stefano, du går ud. Ja, hvis du er sulten, så æd. Æd din ice cream, eller den der i hvert fald. Hvad fanden laver? Nå. Dræber dem, eller... Ja, den tager bare den der, og så spiser den. Der er ikke rodet, bare roligt. Og der ligger ikke chips på gulvet, som jeg har så også smidt ned der. Hvor fanden sætter han derinde? Er han dum? Laura, det er nu kæft. Hun er det, man kalder guldgraver. Hvad skal det sige, den kasket? Det er mærket. Det er ikke kasketten. Det hedder en cap. Ja, men... Smukt. Du skal have ice cream. Ice cream. Alle elsker ice cream. Og alle elsker en skodmus. Ikke noget? Til min mors. Det ved jeg godt. Fordi min er fucking til operation. Ja, du kan bare lade være med at ødelægge den. Hold din kæft. Nej! Nej! Guldgraver. Nej! Nogen slikker efter pæk som ham der. Ja, jeg tror ikke, jeg kan se det. Den elsker at slikke. Vi har rent faktisk lige købt den der cap i dag. Dem vi købte den af, det var sådan nogle 2 ramme mennesker. De var rigtig flinke. Fuck, de vil sige, hun jeg skal hjem og holde dagen. Ja, med monster det hele. Fedt, man. Ses, drengtis. Ja, de var virkelig flinke, mand. De var bare på stilen nu. Hvad sker der for Piggy? Han er helt rød. Hvad sker der for Stefano? Jeg skal lige drikke noget. Jeg tror, han sover herovre. Klip. Ved du hvad, Cry? Godkæsten Jack. Du skal ikke sove der. Du skal sove med din. Wow, man, du var meget med end mig. Det var ikke sjovt. Der ligger... Jeg skal sgu ikke ligge sammen med din kæreste. Prøv lige at tjekke, om du gør det. Er det ikke Marsha? Nej, det man kalder guld. Nej, ja. Jeg tror, man kan se nogle skinnende pletter. Hvad skal der? Stefano, man, kom nu i seng. Læg der. Og sov. De skal lige finde ud af, hvor der sengen er heller, så du ikke helt. Hun er det, man... Nej! Piggy! Og hvis I ikke kan se det, så sidder han egentlig bare og strinter. Det var det ikke dejligt, Piggy? Ej, Piggy. Fuck, du er klar, mand. Lille røv. Det er læs. Han drikker også med den. Lad nu være med at klare det op, mand. Seriøst. Gå i seng. Det hele sover, men hvor fanden kan du så ikke også bare sove? Du skal ikke hen og tage ice cream om natten, mand. Det er jo læs. Han er så fed, han kun tænker på snack, mand. Jeg sagde sove og ikke se tv. Nej. Nej, net. Det er så godt.
tv, det er dejligt. Det er nemlig rigtigt. Det skal slukkes, det larmer. Fatter du det, Peter? Savnes sted. Savne godt. La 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 la. Jeg ligger der sammen med min kæreste, der ligger meget tæt. Hvor ligger du? Sammen med din kæreste, der også ligger meget tæt. Wow, yes. Hvorfor ligger det så tæt? Det er fordi, de er kærester. Nej, Branken kan godt lide at slikke, mand. Han er det, man kalder guldgrav. Hvad fejrer på? Det plejer han normalt at slikke. Det plejer han normalt at slikke. Så længe du har penge. For helvede. Man skal være lige med en skidestefar. Det skal. Hallo, skal de ikke lave woohoo eller sådan noget, mand? Ej, lige første nat, så synes jeg, at det skal så. Pigge dit fede. Så anden nat. Hvad siger du til det? Okay. Han er så tyk, mand. Han er så tyk, at han går ud, og så tager han lidt ice cream. Så tyk er han. Ice cream! Han er så tyk. Det skal han bare være net. Ja, jeg ved godt, han er en god kok, og han godt selv kan lave mad, men Han kan sgu lige så godt selv. og så tør han ikke op lige efter sig, fordi han er sådan en pikke. Prøv lige at se det bord. Kræfter mig ikke drikke. Det klør noget med min kat. Jeg ser dum ud, når jeg ikke har kat på. Ja, lige præcis. Jamen, det er jo fucking rigtigt. Jeg prøver den. Den har du jo fået, Frederik. Det ved jeg godt. Eller vil du hellere have den hvid? Nej, tak. Hvem gider ikke have sådan en smuk kat og et smukt ansigt? Jeg skal lige have maske. Okay. Kan man ikke godt se mit ansigt? Ja, meget godt faktisk. Okay. Man kan også se dit meget godt. Peggy, dit fede lidt. Hvad skal man have? Prøv. Så. Vi har betaler. Se den her pæk her, ikke også? Prøv lige at spise den. Hvad? Hvad gør den? Nå, jeg troede fandme lige, der kom en 20 ind, mand. Hvad? Skal jeg sætte mig ned? For sent. Det kommer langsomt. Nå. Ej, okay. Okay, hvor Peggy er nu, er jeg? Okay. Hvad fanden? Vil han stadigvæk gerne sutte? Så kom 20 år så. Nu bliver han helt nøgen. Det skal vi lige filme. Hvis han gør det. Holy shit. Oh shit. Okay. Det var okay. Det er lidt ulækkert, synes jeg. Se. Hvor lang tid ved du egentlig, hvor lang tid vi egentlig har sådan der? Det var lidt ærgerligt, at det ikke havde nogen bøn egentlig. Men livet er sådan, som det er. Nå, jeg tror bare, jeg slutter her. Synes du ikke også det? Ses. Ja, hej. Jeg prøver lige. Okay, hej.